Skud. Det er helt vildt. Så løber jeg lige ind i de andre bygninger og ser om der er noget. Oha! Hvad var det? Skud! Der er en der står og skyder fuske. What the fuck? Hvad skete der lige? Jeg troede det var Nico der stod og fuckede med mig. Er det dig? Den plæskal. Du er stadig levende, ikke? Den plæskal. Jo, jeg har det fint.